Hej og velkommen til alle jer, der enten ser eller lytter med. Jeg hedder Monika og er moderator for det her online drop-in-møde, hvor vi i dag skal tale om den tavshedskultur, men også berøringsangst, som ofte er omkring familier med misbrug. Så altså med andre ord, hvorfor er det, vi ikke tør at tale om misbrug? Og for ligesom at komme godt omkring emnet i dag og komme omkring de forskellige nuancer, så vi valgt at lave sådan nogle nedslagspunkter. Så vi kommer blandt andet til at snakke om, hvad det er for en berøringsangst, der er på spil hos de voksne og hos fagpersonerne omkring børn, der kommer fra familier med misbrug, men også hvad det er for en berøringsangst, der ofte er på spil hos børnene og de unge selv, når nogen prøver at nærme sig emnet. Så vil vi også snakke om, hvordan børn og unge kan have forskellige måder at reagere på i de her situationer, hvor nogen forsøger at nærme sig emnet. Og så kommer vi også til at snakke om det her med den svære samtale, fordi hvorfor er den svære samtale egentlig så svært, som den nu engang er? Så det er altså vores forhåbning, at vi i dag alle sammen kan blive klogere på, hvad det er, der er på spil, og hvad det også har af betydning for børnene og de unge, når vi egentlig helst vil undgå eller ikke har lyst til at nærme os emnet omkring misbrug. Inden jeg sådan kommer for godt i gang med debatten, skulle jeg til at sige, men sammen med Jeppe og Anders, så tænker jeg, at det er på sin plads at nævne lidt sådan formaliteter omkring faconen på det her online drop-in-møde. Og det er sådan, at det kommer til at være lidt en flydende snak, som jeg allerede har sagt, men hvor Jeppe særligt vil være den, der bringer det faglige perspektiv i spil, og mig og Anders vil bringe pårørendeperspektivet i spil, da vi selv har vokset op i familier, hvor der har været misbrug. Og dermed ikke sagt, at hvis man sidder derude og tænker, ej, jeg bliver hjertens optaget af noget, eller jeg har et spørgsmål til noget, nogen af os siger, så skal man altså være velkommen til at bruge den her chatfunktion over til højre, hvor man kan stille sine spørgsmål, man kan stille et dilemma, man kan komme med en ytring eller andet, man ligesom bliver optaget af eller har på hjerte. Så sørger jeg for ligesom at holde øje undervejs og bringer det i spil. Og jeg skal selvfølgelig nok sørge for, at det selvfølgelig bliver gjort anonymt, så man ligesom trygt kan stille, hvad man nu engang har lyst til at være bidragende til her i chatten. Og så vil jeg bare sige, at mødet bliver optaget. Det kan I sikkert se. Og det er simpelthen fordi, vi deler vores video bagefter på vores hjemmeside, så man enten har mulighed for at kunne gense mødet, eller kunne se det, hvis nu man ikke har mulighed for at deltage i dag. Det tænker jeg var sådan nok om rammen og alt det formelle. Så lad os lave en lille sådan der præsentationsrunde for dem, der måske ikke har set os før. Jeg hedder Monika, og jeg er projektleder i Tuba. Og jeg skulle bare glæde mig faktisk til i dag, må jeg bare sige. Anders, skulle du tænke dig at sige lidt om dig selv? Ja, jeg hedder Anders og er 37, og jeg har været tidligere Tuba-ung, og går i gruppe nu også igen. Og som sagt med i det her møde for at dele mine egne synspunkter og personlige erfaringer osv. Og ja, spytte ind, hvor jeg kan, så at sige. Jeppe? Og jeg hedder Jeppe og er faglig leder i Tuba, og har arbejdet i Tuba i snart 15 år. Og har også virkelig glædet mig til det. Jeg har tænkt meget over det her emne, som ikke er helt nemt og meget komplekst, ligesom mange af de andre, vi har haft med at gøre. Glæder mig til det. Og skriv endelig ind, hvis I har noget. Det behøver ikke at være super gennemtænkt eller klogt eller reflekteret. Det kan også bare være skulderklap til nogen, der lige har sagt noget eller spurgt om noget. Bare brug den der chat. Det er så dejligt, når der er liv der også. Det synes jeg er en god point, lige at få nævnt igen. Ja. Og tak fordi at dele lidt om jer selv. Det tænker jeg er rart for folk derude, der ser på os det næste stykke tid. Jeg tænker, lad os egentlig bare gå i gang for at prikke hul på den her byld, og det her store spørgsmål egentlig jo omkring, hvorfor det er så svært at snakke om misbrug. Så jeg tænker, Jeppe, vil du lægge for med at lave en form for introduktion til, hvorfor det her emne måske hænger sammen med det forrige online drop-in, vi har, og også måske også bare fortælle lidt om, hvorfor det er et emne, der optager os her i Tuba. Det vil jeg gerne prøve. I må gerne lige hjælpe mig med at få stoppet igen, hvis jeg kommer så godt i gang. Så jeg er så stort, at det man kan fortælle sig det. Men sidste gang var emnet jo tavsheden i familien, og hvor vi altså drøftede om nogle af de her erfaringer og oplevelser, hvordan det er at være et barn eller en ung, eller hvordan det er at være en familie, hvor der er sådan det her misbrug til stede, eller misbrugsproblematik til stede, som fylder og buller og sluger en masse energi og opmærksomhed, og bringer en smerte og en anspændthed ind, så alle ligesom går på tæer, og det kan være super svært at være barn i. Og vi snakkede også om det her med
ikke at kunne få bekræftet sin virkelighed og få bekræftet sin oplevelse, når man går der som barn og mærker en hel masse, men samtidig så bliver de der ting benægtet, eller fejlet af bordet, eller gemt væk, eller der kan være kaos hele natten, og så vågner man op, og så står der rundstykker på morgenbordet, og så gør vi alle sammen som om, at det intet er hent, og det er virkelig det er destruktivt for ens identitetsskabelse og virkelighedsfornemmelse. Sådan nogle ting var vi omkring. Og når vi er ude og fortæller om de her ting, så har vi tit sådan en illustration, hvor man ser sådan en lille generisk familie med en ring rundt om, og hvor familier, som de flest vil have, sådan ligesom en stiplet linje rundt om, altså en gennemtrængelig grænse ind til familien, hvor man mødes til fodbold, og der er nogen, der kommer på besøg, og man er steder henne, og altså, der er sådan ligesom en udveksling med omverdenen. Og hvor mange, ikke alle, og alle familier, hvor der er misbrugsproblemer, er slet ikke ens. Så det her, det er jo bare alt, hvad vi siger i aften, det er jo sådan nogle forsøg på ligesom at lave nogle linjer. Men hvor det meget ofte er det billede, vi ser, det er, at der bliver en mere lukket grænser rundt om familien. Familien lukker sig om sig selv, så er der et liv derude, hvor man ligesom holder masser af smiler og passer sit arbejde, eller hvad der nu foregår. Og så er der familiens eget liv, som bliver sådan ligesom en lukket boble, hvor de her ting, vi snakkede om sidste gang, foregår. Og det betyder også noget for børn, eller dem, der vokser op i det. Både den der uoverensstemmelse mellem, vi har ligesom vores egen lille virkelighed her, som vi ikke fortæller nogen om, som vi går og håndterer. Og så er der liv derude, hvor det forventes af mig, at jeg skal være dygtig i skolen, eller ikke slå folk, eller svare det rigtige, når en skolelærer spørger, hvordan det går, og sådan nogle ting. Og det perspektivskift og de to verdener, det hører vi meget tit fortællinger om i Tuba, hvor svært det er at holde det adskilt og holde det kørende, hvor mange kræfter det kræver, men også selvfølgelig på den positive note, hvordan nogen har oplevet det der med så at træde ud af familieboblen og ud i skolelivet, eller i fritidslivet, eller i vennelivet, at det har været en slags helle eller en slags pausetilstand, hvor man så ligesom har kunne sænke skuldrene lidt og have nogle andre typer af relationer, få nogle andre livserfaringer, som har været helt vildt vigtige. Men i den store verden, udenom familien, der går der også mennesker rundt, og menneskekroppe er bygget til at undgå smerte. Og vi har simpelthen et fint sanseapparat, de fleste af os har et fint sanseapparat for, hvad foregår der, eller hvad nærmer vi os. Det er ikke sikkert, det er bevidst, men hvis vi sidder over for et menneske, så kan vi tit godt fornemme, hvorfor en vej skal vi, hvorfor en vej skal vi ikke. Og jeg tror, det er noget af det, der også er i spil, når vi ikke får snakket med de der børn, der kommer fra de der familier, og bærer den der smerte ud i verden. De har ingen ord for det, de kan ikke forklare os det, de kan ikke sige, nu skal du høre her, hvordan det forholder sig, fordi der er ingen, der har hjulpet dem med at sætte ord på det. De ved ikke, hvad det er. Tit så er de ret gamle, inden de også ved, at det overhovedet er forkert, eller at familier ikke bare er sådan. Så det er rigtig, rigtig svært for os, som er uden for familien, at gå hen til et barn og sige, du ser ud til at gå og bøvle med noget, eller bære på noget. Skal vi ikke, vil du fortælle mig om det, eller hvordan går det, eller hvordan har du det, eller hvad som helst kontakt, ikke? Fordi jeg tror noget i os sanser er en smerte her, og så er der noget ubevidst, som kan få os til simpelthen at dreje udenom, eller glide af, eller lave en lille joke, eller gøre noget hurtigt, og så ligesom få det overstået, fordi så vil vi gerne videre, simpelthen fordi kroppen ved, det her, det er ikke nemt, eller det kommer til at gøre ondt. Mm. Det er min tanke om den hvor. Men det synes jeg er en god tanke. Mm. Og jeg synes måske også, det er spændende det her at nævne, altså vi laver jo sådan nogle startevalueringer, når unge starter i forløb her i Tuba. Og der spørger vi blandt andet til, hvor mange, altså om man har snakket om sit misbrug, før man er kommet ind her i Tuba. Og der synes jeg bare, det er ret sigende ind i det, du har snakket om her, at sådan hele 46% af de unge faktisk aldrig i deres barndom har talt med nogen om deres forældres misbrug. Det synes jeg altså er et voldsomt stort tal. Og vi møder folk i 20'erne til det. Mm. Der vil de stadigvæk sige det, at de i deres opvækst ikke har snakket om det. Ja, det synes jeg bare lige var en fin krølle på det. Ja, det er det i hvert fald. Men jeg tænker, lad os prøve måske at starte med at vende blikket mod det her med, hvad det er for en berøringsangst, der ligesom er på spil hos de voksne og fagpersonerne. Altså, hvorfor er det så svært for dem måske at nærme sig den her samtale, eller hvorfor det er ligesom noget, man måske gerne nogle gange vil undgå? Og det ved jeg ikke, om du, Jeppe, bare lige vil
Jo, jeg kan jo sige lidt flere ord i forlængelse af der, hvor jeg kom til. Ikke? Altså, at vi kalder det jo berøringsangst af en grund. Jeg tror, i det her tilfælde kan vi godt tage de ord helt for pålydende, at det simpelthen er en lille angst, der er i spil. Selvom man er et voksen, integreret menneske med et godt liv og har overskud måske, eller et eller andet. Jeg tror, der er sådan en uro og en angst for at berøre det her, fordi der er noget i kroppen, der godt mærker, at det her det er super komplekst, og det stikker dybt. Jeg kan ikke... Det er ikke noget, jeg kan fikse. Og selv hvis man så ligesom har stamina eller mod til at træde lidt nærmere og spørge ind til det, så tror jeg, der er mange skridt, hvor man også kan ligesom vende om på hælen og skynde sig i den modsatte retning som voksen og som fagperson, når man bliver konfronteret med et barn, der jo ikke bare falder grædende i armene på en og siger, jamen jeg har det i virkeligheden af helvedes til, vil du ikke godt hjælpe mig, eller kan du ikke gøre noget for vores familie, eller et eller andet. Fordi så kan vi gå i handlemode og fiksemode. Men sådan sker det jo sjældent. Altså det kan godt ske, og jeg har også hørt om den slags historie, ikke? At der ligesom har været sådan et gennembrud. Men tit så bliver man jo mødt af et barn, som siger, nej, der er ikke noget i vejen, og nej, far han er super sød, og det var bare fordi, han havde influenza sidste gang, at han sad og svedte og lød mærkeligt, eller alle mulige udflugter med baggrund i den her loyalitet og kærlighed, som børn har til deres forældre. Og det at blive ved med at stå der tålmodigt, ikke buse på og sparke døren ind, fordi det vil være et overgreb, ikke? Og heller ikke ligesom lukke det ned og bagatellisere det, eller ligesom få det overstået og sige, men så er det hele nok ok, eller jeg vender tilbage, eller sig endelig til, hvis jeg kan hjælpe dig en anden gang, eller her er en folder, og så ligesom ansvaret ligger hos dig, lille barn. Altså ikke at lave nogle af de der flugtveje, men blive hos det, og være med det, rumme den smerte, rumme den afmagt. Det er enormt krævende. Mere krævende, end jeg tror, de fleste lærer om, eller er forberedt på, eller indstillet på. Og så tror jeg desværre, at mange af os vil sige, at det her, det kan jeg sgu ikke lige overskue. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal stille op med det her. Ja, så det må bare lade være. Jeg er bange for det. Altså det er ikke af ond vilje eller ondskab. Eller altså, man laver sådan en lille krølle ind i sin hjerne. Der er noget, vi kalder vilde blindhed. Ikke? Altså, det er sådan en slags, det er lidt ligesom med klimaet eller krig eller et eller andet. Ikke? Sådan, det forstår jeg kan ikke rumme det. Så nu gør jeg bare så, om det ikke findes, og så krøller jeg rundt og laver en eller anden logisk slutning, at der er nok nogle andre, der gør noget, eller det er nok også meget normalt, eller barnet smiler jo og får gode karakterer, så et eller andet forklaring til mig selv, og så kan jeg ligesom komme videre. Men det er snyd og bedrag og selvbedrag, og det går ud over nogle børn. Men jeg tænker ikke, jeg føler mig ikke hævet over de der mekanismer. Jeg er også faldet i dem, tror jeg, som voksen menneske ude i verden. Vælger ikke at se det. Det er ikke, man skal stille op med. Det tror jeg, man folk forsyner op. Ja. Er det noget, som du kan genkende, Anders? Altså sådan, hvis du tænker sådan tilbage på din opvækst og de møder, du har haft, altså med voksne eller fagpersoner. Er det noget, du kan genkende den her form for berøringsangst, eller er der nogen, der har sagt noget til dig? Altså nu ved jeg jo ikke, om der er nogen, der så med sidste gang også, men det bliver jo sådan lidt ind i samme historie, fordi det er samme. Det gør ikke noget. Meningen, jeg skal trække på, men ja, altså jeg kan, hvis vi skal tale sådan fra de voksnes perspektiv, eller de professionelle, så kan jeg jo tydeligt huske, at det først var bagefter, at det ligesom gik op for alle, og min mor havde været indlagt, og havde været ved at dø af druk, at der var nogen, der kom og ligesom brød den der tavshed og prøvede sådan, jamen det har vi jo vidst længe. Ja, lige præcis, hvor jeg jo står som barn og sådan, okay, hvad skal jeg bruge den information til nu, ikke? Og det er jo sådan, det afspejler jo netop den frygt eller angst, der kan være hos dem, der måske burde gøre noget eller gribe ind, at de ikke har gjort noget før, eller har hjulpet mig som barn i situationen. Jeg har vokset op i et bofællesskab med min mor, som er hende, der har været, eller er til del stadigvæk alkoholiker. Og alle kender ligesom alle i det her bofællesskab, og man spiste sammen hver aften, og var sammen med mange voksne mennesker, som jo har set det her i et eller andet omfang. Og det er ret mange familier, det er ret mange voksne, som ikke har gjort noget. I hvert fald ikke noget, jeg har mærket. Det kan jo godt være, at de har snakket med min mor bag min ryg, det ved jeg ikke, men
Men i hvert fald ikke noget, som har hjulpet mig, hverken på min mors adfærd eller nogle af de voksnes adfærd over for mig. Så jeg kan sagtens, jeg har svært ved at sætte mig ind i det, sådan for de voksnes synspunkter, sådan fordi jeg tror selv, jeg vil handle anderledes, hvis jeg så noget lignende i dag som voksen, også selv, især efter jeg selv er blevet far. Og det er selvfølgelig svært at sige, når jeg ikke har stået i sådan en situation, men jeg har i hvert fald oplevet ret meget personligt den der angst for voksne omkring, at der ikke bliver gjort noget, fordi det simpelthen er for farligt eller risikofyldt at træde ind i den verden, eller ja. Om det så er at hjælpe mig et eller andet altså udenom min mor, eller om det er at prikke til min mor og være sådan, du skal altså lige få styr på det der, eller tage dig sammen, eller altså, der er i hvert fald ikke blevet gjort noget før, efter det ligesom var ud over alt, og det var meget, meget tydeligt, at nu vidste alle det 100%, at fordi hun havde været indlagt og været tæt på at dø af det, ikke? Så er det svært at lade være med sådan at tale om det, men alligevel blev det stadigvæk sådan lidt kommet med små stikkommentarer og små sådan, at der var aldrig nogen, der sådan, heller ikke bagefter, der satte sig ned og snakkede med mig om det, eller sådan. Ikke at jeg havde en forventning om det, men altså, det viser jo også bare igen en berøringsangst omkring emnet, ikke? No. Ja, så jeg synes, jeg har mange sådan oplevelser fra det egentlig, også fra min egen far, som jo ikke var alkoholiker, men som jo også godt kendte min mors problem, i hvert fald til et vist niveau. Han har underligt nok heller ikke snakket så meget med mig om det, som jeg mener, han burde. Især fordi han faktisk selv var familieterapeut. Nu er han død, så han er her ikke mere. Men han var familieterapeut, og har måske havde måske nogle evner inden for den genre, og kunne måske spotte noget, andre måske ikke kunne spotte og sådan noget. Men han har også jeg har aldrig talt med ham om det desværre, jeg har ikke nået det, men han har også i et eller andet omfang haft en berøringsangst omkring, ikke? Og det er jo, så kan du nærmest ikke komme tættere på mig, end min mor og far, og så hvis den ene forælder har haft en berøringsangst, så giver det også mening, hvorfor andre, der kun bor sammen med mig, eller i samme bofællesskab, også kan have svært ved at træde ind i det. Så det er sådan, jeg tror ikke, jeg forstår det, fordi jeg synes, det er underligt, at man ikke griber ind, men jeg har 100% oplevet det for mange gange, ikke? I mange forskellige moments i mit liv, hvor der er sket et eller andet, som så ikke er blevet taget hånd om, eller snakket om, eller ja. Jeg kan meget godt genkende det der med, altså berøringsangsten, altså nu er det jo sådan lidt i familien, men altså også med min mor i forhold til min fars misbrug, altså som heller ikke synes, det var særlig rart at snakke om egentlig, eller sådan også bare hvis man skulle længere ud, eller sådan, at sådan omgangskredsen rundt om os vil helst ikke rigtig snakke om det. Det er først kommet meget senere, at nogen ligesom har vel indgå i den form for dialog, men generelt har det været lidt sådan, lad os bare ud af øje, ud af sind, eller sådan, du ved, energien omkring, at det er bare nemmere at lade være på en eller anden måde. Ja. Jeg sidder og tænker på fagpersoner i jeres liv, og sige lærere, pædagoger og sådan noget. Hvad med det? Altså, hvad har de set, eller vidst, jeg har i hvert fald ikke opfanget, at nogle fagpersoner, hvis vi kalder lærere, pædagoger, fagpersoner i den her. Altså, jeg kan ikke huske i hvert fald, at jeg er nogen, der igen, hvis de har taget fast i min mor eller far bag min ryg, så ved jeg det jo ikke, men jeg kan ikke huske, der ligesom er blevet taget hånd om det i hvert fald. Men det er jo også igen så lidt tilbage til det der med, hvor grelt er det udad til, ikke? Fordi hvis det er en mor eller far, der stadigvæk får afleveret barnet i skole og får smurt madpakke og ser sundt og soigneret ud, og der er ikke, altså, så er det måske også ikke super nemt for fagpersonerne at spotte sådan. Det er mere de der helt hardcore, hvor man slet ikke er i tvivl, og de sidder på poppen hver nat og falder i søvn over aftensmaden og sådan. Altså, der er det måske lidt mere tydeligt også for omverdenen at se, men hvis det sådan kun foregår bag de fire vægge i hjemmet, og først efter arbejde, eller hvad ved jeg, der er mange måder at være i det på, men så er det jo heller ikke super nemt at spotte, medmindre man virkelig er god til sådan at opfange sådan nogle signaler, enten for barnet, hvordan det opfører sig, eller det
Jeg kunne godt få lyst til at udfordre det lidt, fordi ikke at jeg påstår, at det er nemt, men jeg synes alligevel, at det er godt. Jeg kommer til at tænke på på det, du siger nu, som et godt eksempel på noget benægtelse hos os helt almindelige voksne ædru-mennesker. Altså, der er noget, vi ikke vil se. Ja. Fordi jeg hører det, du siger, det er, vi kan få øje på det, hvis vi kan se, at Anders' far, han sidder nede på bænken med en flaske vodka i hånden, ikke? Og ligner en alkohol. Der er ingen tvivl. Han er en sut, han er i forfald, og der står Anders og ser ensom ud. Ikke? Altså, det er sådan ligesom, sådan skal vi have det malet op, ellers så won't it compute, eller hvad man kan sige, så kommer det igen. Så dumt tror jeg simpelthen ikke nogen af os er, trods alt. Der er noget der, som er sådan en vild blindhed. Jamen, din far, han har jo et arbejde, så ligesom underforstået, kan han jo ikke have et problem. Altså, det er sådan, jeg siger ikke, det er jo sådan nogle fortællinger, vi hører, der kører, ikke? Altså, og den form for bagatellisering, det er sådan et primitivt forsvar på en måde, ikke? Altså, det er at gøre os selv dummere, end vi egentlig burde være. Ja. Og jeg tror, der er mange signaler, vi kunne se, når en lille Anders, eller en lille Monika, eller en lille Sofie tøffer rundt i verden og ser for knyt ud, eller er lidt for samarbejdsvilje, eller overtilpasset, eller aldrig skaber problemer, eller virker anspændt, eller usikker, eller reagerer meget på at blive presset, eller blive kritiseret, eller et eller andet, sådan en sårbarhed, der kigger igennem, og som egentlig jo taler med ret store bogstaver om, at jeg har det ikke for fedt. Altså, jeg er skrøbelig, jeg er sprød, jeg går nemt i stykker, eller et eller andet. Så jeg forstår, hvad du mener, at det er ikke nemt. Men jeg synes også, det er en vigtig pointe at sige, så svært er det heller ikke. Det er ikke sådan usynligt, hvis vi på en måde tillader os lige at tage en indånding og åbne øjnene og se, hvad vi faktisk har foran os. Og tænker, tit så har vi jo bare så travlt, så bliver det vores undskyldning, til ikke lige at have tid til at se, hvad vi faktisk har foran os. Og så er der et eller andet, vi skal løse. Vi sidder med en pige, der har lidt læsevanskeligheder, og så er det nemmere at løse læsevanskeligheder, end at spørge hende, hvordan har du det egentlig? Fordi så har vi lige pludselig flere timer samarbejde. Men jeg er egentlig også enig i det, du siger. Jeg tror mere, når jeg siger det på den måde, så det, for mig er det for ligesom at prøve at tage deres perspektiv, hvorfor man ikke har gjort noget, og så kan du selvfølgelig have ret i, at det er så en undskyldning. Jeg siger det jo ikke for at få ret, eller nej, det er helt klart. Men det er netop sådan et spektrum. Ja, det er meget interessant, synes jeg, fordi jeg ved ikke, om der er nogen, der har prøvet at gøre noget til skolehjemsamtaler, eller hvor man så har fået nævnt et eller andet, der måske blandt voksne godt kunne forstås, men som man som barn ikke forstår, og så har de voksne forældre måske ikke taget hentet videre, eller, fordi så er det op til dem jo lige pludselig, men hvis de så også selv går i benægtelse, eller den ene forælder ikke tør at konfrontere den anden, og den alkoholikeren er jo i livfase måske, eller et eller andet, ikke? Så der hedder med også langt vej til handling, ikke? Fordi hvis de bliver prikket af nogen, der ligesom, hey, prøv lige at, og de så selv ikke, altså, der er fandme lang vej ned til barnet, som er alene omkring det og bliver udsat for alt det her, fordi det er sådan. Det er en frygtelig god beskrivelse, synes jeg. Der er lang vej ned til barnet, og jeg tror lige præcis, det er derfor, at der sker alt for lidt. Det er derfor, hver anden aldrig får snakket om det her, før de står som 20-årige i tuberøl. Der er skrevet en fin bog om nogle af de her problematikker, som hedder, hvad børn ikke ved, har de ondt af. Fordi den har vendt rundt på det der talemåde, hvad børn ikke ved, har de ikke ondt af. Fordi det er sådan noget, vi bilder os selv ind, at så længe børnene ikke ligesom hører om døden eller et eller andet forfærdeligt, at så er de beskyttet mod det. Og det er jo virkelig en misforståelse. Og det synes jeg, den psykolog, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, eller han har fuldstændig ret i. Altså, det gør noget ved en, at man mærker en hel masse, og man kan ikke oversætte det til, når det er derfor. Så det bliver bare til sådan en tilstand, og så får man hele tiden noget andet at vide, eller ingenting at vide. Det er virkelig slidsomt, og det ser vi jo senfølger af, når folk kommer i tuber, ikke? Altså at gå i den der verden giver simpelthen ikke mening. Det må være mig, der ikke kan oversætte rigtigt, eller hvad ved jeg ikke. Altså, jeg får lyst til at bringe min historie i spil. Ja, fordi jeg fornemmer lidt, at det var det, du ville med mine pige med læsevanskeligheder.
Ja, nej, men fordi den passer så godt ind i det her tema, og måske også min egen altså sådan undring omkring, hvorfor der egentlig ikke er blevet gjort mere i sin tid. Hele det her forløb skal jeg nok lade være med at snakke om for længe, men sådan et overordnet træk. Mine forældre går fra hinanden, da jeg er omkring de her 6 år gammel. Jeg er lige startet i folkeskole. Det er min far, der er misbrugende, og er en af årsagerne til, at de ligesom går fra hinanden. Og det er jo ligesom noget, min klasselærer jo godt er opmærksom på, at jeg så er skilsmissebarn. Men det er ligesom der, møllen starter med, at min mor egentlig gør skolen opmærksom på, at hun er selv ordblind, så måske der kan være nogle tendenser hos mig, de i hvert fald skal være opmærksom på. Og så kommer jeg ligesom ind i det møllehjul, hvor at det ligesom er det, alt centrerer sig omkring. Selvom der alligevel er lavet sådan en lang udredningsrapport fra min lærer, hvor hun egentlig skriver alt muligt med, at jeg selv til min mor har givet udtryk for, at jeg har ondt i maven, når jeg skal i skole, og jeg har det ikke så fedt, og jeg kommer til at sammenligne mig med andre, og jeg føler mig ikke god nok, og min lærer skriver også egentlig i den rapport, at det giver meget et udtryk af, eller et indtryk af, at jeg generelt render rundt med et mindreværdsbillede. Og der sker ikke rigtig så meget andet, end at jeg lige hurtigt en gang kommer til skolepsykolog. Kan ikke huske, hvad vi snakker om i det rum, men jeg tror umuligt, vi har snakket om særlig meget, siden jeg ikke kan huske det på den måde. Og der tror jeg bare, at min interesse lidt egentlig det, du sagde før, men sådan, er det ikke lidt for let købt? At sådan, så finder vi nemlig bare forklaringen, der hedder, at okay, Monika skulle bare lige noget ekstra dansk, fordi vi så en lille tendens her til, at det kunne godt være det. Men man går ikke ligesom rigtig ind i tematikken, eller spørger mig ind som barn til, hey, er der andet på spil? 1, fordi du er skilsmissebarn, og 2, kunne der være noget andet koblet til, at det er svært for dig egentlig at være til. Og det tror jeg bare, jeg synes var et fint eksempel ind i det her. Det synes jeg virkelig også. Og vi har jo altså også lavet en verden, hvor succeshistorien er at få Monika til at læse godt. Altså så kan man sætte et stort grønt flueben et sted. Det er virkelig godt. Det synes alle har værdi. Vi har ikke en verden, hvor det egentlig bliver tillagt værdi at slå følgeskab med et barn over så lang tid, som det kræver, og gøre det trygt, og kalde det frem, og give det sprog for, hvad det mærker indeni. Det bliver ikke registreret nogen steder. Der er ikke nogen, der får løn for det, sådan set af en terapeut, men så er det jo for sent, så er det tit sket, kommer man nok, fordi man virkelig har fået problemer i sit liv, eller i sin relation, kommer man i tuber som 20-årig, men vi skulle jo have været der, nogen skulle jo have været der og gjort det, der skete for lidt af for det barn, for mange år siden. Og gå ved siden af det, ikke nødvendigvis at tage det væk fra far og mor, selvom hvad er det 32%, som vi spørger i Tuba, de siger, at det kunne godt have været, det kunne godt være, at det havde været bedre for mig at blive taget væk hjemmefra. Men det er jo helt vildt, at hver tredje har det sådan, ikke? Men det er jo ikke sikkert, at det stadigvæk ville have, jeg ved jo ikke, jeg skal ikke glemme på, om det havde været det rigtige. Men det der med, at nogen tør sige noget, gøre noget, kontakt som et barn, ikke for at fikse det, men simpelthen for at kalde det frem, og komme i kontakt med det, så det kan begynde at mærke sig selv og forstå sin verden. Det lyder jo helt russisk, når jeg sidder og siger det, ikke? Fordi det er jo ikke noget, hvem kan det? Eller hvem lærer det? Jeg tror, lærere lærer noget om det, ikke? Men det er jo ikke noget, vi hører politikere snakke om, eller at det skal vi have mere af. Vi skal have mere af, at Monika kan læse, fordi det kan vi. Og så bliver det på den måde. Og fordi det er det nemme, eller sådan, det er lidt det nemme. Vi er håndterbart. Ja, det er det på en eller anden måde, hvor det andet bliver så abstrakt. Det gør det. Og en længere undersøgelse. Og det kræver et sprog for følelser. Vi er gode til at tænke, hvordan bliver du klog nok kognitivt, og vi er gode til at tænke, får du løbet nok at spille fodbold, så du bruger din krop og udvikle dig. Og der er ikke så mange, der arbejder med, har du et sprog for dine følelser, kan du sætte ord på dig selv, så du hænger sammen. Ja. Jeg kommer til at sidde og tænke på noget af det, vi også havde om at vende sidst, som var det, jeg tror, Ditte snakkede om. Det der med, at selv hvis man fjerner alkoholen fra den forælder, der drikker, så er det jo stadigvæk ikke sikkert, at det her menneske ædru kan finde ud af at være en god forælder for det første, men også at se indad og have selvindsigt og arbejde med sig selv, og måske sige, måske det er mig, der skulle ændre noget i forhold til, hvordan mit barn opfører sig. Ikke? Måske det er ikke bare barnet, der er noget galt med, eller skolesystemet, eller måske skulle jeg prøve at arbejde med mig selv, gå i terapi, kigge indad, whatever, og have et sprog for hele den
verden, også lidt i sammenhæng med det, du sagde. Altså, det er der ikke så mange, der ligesom, der kan eller finde ud af at arbejde med. Ikke? Og det synes jeg også bare sådan, det er også ret interessant, fordi ja, vi kan godt fjerne alkoholen, men vi skal jo være så med mennesket bagved, eller sådan, der er stadigvæk igen, apropos det der med, at der er lang vej ind. Lang vej. Hvis vi først bare arbejder med alkoholismen eller problemet der, så skal vi også lige finde ud af, fordi der er jo også børn, der har nogenlunde samme problemstillinger eller udfordringer, som hvis forældre ikke er alkoholikere, men som bare har problemer op i hovedet selv, og ikke kan finde ud af at justere, eller ikke kan finde ud af at se ind af, altså som også ender med at blive overhøflige og hjælper de voksne på områder, hvor de ikke skal, eller altså sådan, det behøver man ikke nødvendigvis at have en alkoholisk forælder for at være et barn, der opfører sig sådan. Vel? Så det er jo sådan, og selv i sådan nogle tilfælde, så kigger man også sådan på, hvordan, jamen så gør vi hverdagen lettere for barnet, og vi hjælper måske, skal barnet flyttes ind til et andet rum, hvor der er lidt mindre larm, fordi det kan være det larm, der forstyrrer barnet, eller man glemmer helt at kigge sådan dybt ind i kernen på barnet, eller på, hvad foregår der egentlig derhjemme, altså hvordan opfører forældrene sig over for barnet, hvordan håndterer de, når barnet græder, fordi hvis forældrene gør alle mulige, i min optik, sindssyge ting, som jeg også selv har været ude, altså smide børn ind på værelsen, når de græder og lukker døren, og det kan man jo godt gøre, uden at man nødvendigvis drikker. Hvad sætter det så ikke i barnet, og hvordan ender det så ikke med at opføre, altså sådan, der er så mange ting, som man kunne tage fat i også, ud over alkoholen, og hvad det problem ligesom indebærer. Ikke? Og selv der, altså det er virkelig bare, det er virkelig en lang kamp. Altså. Ja, og hvis jeg skulle supplere det, fordi jeg prøver ikke at lave modstand for dem eller et eller andet, så er der også bare noget, der måske er tættere på, fordi jamen vi kan netop godt som system eller som omverden gå i gang med ligesom at angribe misbrug. Ikke? Og sige, nu skal vi have din mor ædru eller din far clean. Og det gør vi jo tit ikke. Kom, nu skal du høre her, barn, hvordan du kan støtte din far i processen frem mod at blive ædru og alt sådan noget. Ikke? Og der bliver rigtig lang vej frem til barnet og barnets verden der, hvis man går den vej. Eller de andre ting, du nævnede, ikke? Altså hvor der på en måde, det er ligesom om, vi når vi aldrig rigtig frem til at møde barnet der, hvor det er. Men der er jo på en måde hver dag og hele tiden øjeblikke, hvor barnet kunne mødes der, hvor det er af en voksen, som er oprigtigt interesseret i det, og som ikke har travlt med at skulle fikse noget. Det er der hele tiden. Den mulighed findes på en måde. Hver sekund, vi er i nærheden sådan et barn. Ikke? Ja. Fordi børn har også et sansapparat, der godt kan mærke, er det der, eller er det der ikke? Er det der, eller er det der? Især hvis de er rigtig meget vant til nogen, der ikke er der. Så er de totalt tit, antenner derude. Jeg blev sådan, hvor du fortalte den der historie om din skolepsykolog første gang. Jeg har ikke grund til at sige om hende, hun er sikkert pissedygtig, eller skidesød, eller alt muligt andet. Jeg aner ikke, hvad hun er. Men jeg kan lige se, hvordan hun har været på arbejde, og hvordan lille Monika i min fantasi, næsten bare hun åbner døren ind til rummet, ligesom har aflæst. Skal jeg sænke paraderne her, eller skal jeg i hvert fald slet ikke det? Og det tænker jeg, mange tuba-børn og unge kan aflæse meget hurtigt. Så ligesom, er der en chance, eller er der ikke en chance her? Og ofte er der ikke en chance, fordi folk har travlt, og folk har andet i hovedet, og alt muligt, meget forståeligt. Men så mister man jo de der chancer for faktisk at komme i kontakt med sådan et barn. Ikke? Og spænde sig ned, komme i øjenhøjde, komme i ro, og åbne forsigtigt i et tempo, som er afstemt med den her lille bange krop. Ikke? Så vedkommende får lyst til at sige, eller måske bare begynde at græde lidt helt af sig selv, der kommer vand ud af øjnene. Så, altså, nogle gange skal der ikke mere til, end at kontakten bliver etableret, og her sidder en voksen menneske og er parat til at rumme, hvem er du? Men det er bare en tryllekunst, og det er virkelig ikke noget, som vi bare ligesom har siddende i bæltet. Vi har så travlt og skal videre som regel, og så misser vi det. Ja. Jeg får lyst til at læse et spørgsmål op, som jeg har fået. Fedt.
som jeg synes passer sindssygt oplagt ind her. Der er en, der skriver sådan her: jeg synes, at det kan være svært at røbe barnets hemmelighed. Når jeg har spurgt ind til forhold, hvor jeg fornemmer, at barnet går med en hemmelighed fra hjemmet, f.eks. omkring misbrug, så kan jeg føle, at jeg afslører barnet, og dermed bringer dets uberettede skam frem. Det kan være en svær position at sætte barnet i, og jeg synes, det er svært at vide, hvad jeg så skal stille op, hvis barnet netop begynder at lyve for at bevare hemmeligheden. Hvordan griber jeg så barnet på den gode måde, så det ikke forværrer skammen? Og jeg synes egentlig bare, det er et sindssygt godt spørgsmål. Det er irriterende godt spørgsmål. Sætter fingeren på super vanskeligt, ikke? Jo. Og bare ikke lyst til at fremkalde det barnets skam, eller sætte det i en klemme. Det er det slemt nok i forvejen. Nej. Det er så, hvad fanden gør vi? Ja, og barnet er jo også, det talte vi også lidt om sidst, det der med, barnet vil jo også beskytte sine forældre langt hen ad vejen, ikke? Fordi det er liv eller død, som du også var lidt inde på sidste gang, at den der biologiske tilknytning, man har til sine forældre, især sin mor, altså der skal virkelig meget til, før man kan bryde den, ikke? Så hvis barnet ser en mulighed for, at mor lige pludselig eller far bliver udsat for et eller andet, der ikke er rart, så kan barnet hurtigt gå ind og køre med på den præmis for at beskytte, og så er man bare sådan, okay, så er man også bare tilbage fra scratch igen, ikke? Og hvor starter vi så, hvis ikke man kan, altså jeg synes også, det er et virkelig godt spørgsmål, fordi det er sådan, det er jo netop for barnets skyld, man gør det, allermest, ikke? Så hvis man også kommer til at skade barnet på en eller anden underlig måde ved at overhovedet gøre noget, ikke? Det er godt nok. Ja, det er virkelig et dilemma, men på en eller anden måde får jeg bare lyst til at bringe det andet perspektiv i spil, fordi jeg synes, altså når jeg sidder og læser den her sag omkring mig, og hvad der er skrevet omkring mig, altså så rammer det mig ret hårdt, at jeg har været lige der. Lige der. Altså nogen kunne jo vitterligt bare lige have sådan her spurgt lidt. Og ja, så kunne det godt være, at jeg ville sidde og blive mere skamfuld, fordi nogen på en eller anden måde røbede en hemmelighed. Men på en eller anden måde vil der også være en følelse af, at jeg er blevet set. Jeg synes, når jeg sidder og læser det nu, altså bliver jeg virkelig ked af det på mine egne vegne, og det lille barns vegne, fordi jeg tænker, at det var så oplagt, at der bare var en, der lige havde ture at spørge, eller bare lige prøve at nærme sig i det mindste. Bare lige for at undersøge lidt. Eller i hvert fald så tage det videre til nogle andre. Altså sådan, jeg synes, det vi sad og snakkede om, som en del af vores forberedelse. Altså hvad gør man, hvis nu selv pisser svært? Hvorfor er det så, at man ikke prøver at finde hjælp andet sted? Altså blandt kollegaer, blandt altså alle de her hjælpeorganisationer, hvor der er god viden eller rådgivninger, man kan ringe til. Altså hvorfor er det, man så ikke vælger den løsning, hvis man synes, mødet med barnet er det svære? Så er der jo andre muligheder stadig. Og det, ja. Jeg synes, det er bare sandt, hvad du siger, og altså det er et mærkeligt spørgsmål, det er svært at forklare, men der er nogle gode grunde til det psykologisk set, og det er jo også derfor, det så helt sker hele tiden, selvom mennesker ikke er onde som sådan, eller har den hensigt at skade børn. Men ja, så, altså for mig, der er det lige så primitivt, de der mekanismer, som får os til at undgå de her problematikker, eller de her situationer, eller de her svære spørgsmål, eller den her vanskelige kontakt. De er lige så primitive, som når vi har besluttet os for, at jeg skal tabe 5 kilo, og så altså kl. 11 om aftenen står og kigger ind i køleskabet, ikke på rysten eller et eller andet. Altså det er helt primitivt, det er helt latterligt, irrationelt. Det giver ingen mening. Altså har du besluttet dig, eller har du ikke besluttet dig? Jamen min krop synes noget andet, ikke? Altså der er sådan noget helt basal undgåelse i det, som griber os, selvom vi er dygtige mennesker, eller ansvarlige mennesker ellers. Men det er selvfølgelig ikke nogen undskyld overhovedet. Når vi er ude og undervise i det her tema i Tuba, så snakker vi om den professionelle tvivl, og bruger sådan tit sådan en metafor som et pendul, der ligesom skal i ro, fordi vi har tilbøjelighed til som mennesker enten at underreagere, begynde at bagatellisere, det er nok ikke så slemt, og få en fin karakter, nej, var du sød og dygtig, Anders, ikke? Og altså, var du en frisk dreng, eller det var sådan godt, vi fik snakket, og så ud af døren, eller et eller andet, ikke? Eller vi kan gå i panikagtigt, eller vi kan ligesom blive grebet af angsten og rulle med den, og så begynde at overreagere. Så ligesom, alarm, bare bue alle, altså du ringer til politiet eller myndigheder og sådan noget, og der står bare en dør og bare fuldstændig kørt over. Og ingen af de ting er gode for barnet, og det er barnet, det handler om, ikke? Så vi skal have pendulet i ro, og hvordan gør vi det? Hvis vi har en krop, du ved, der er allerede i gang med at få gode idéer til, hvordan kan jeg komme væk fra det her, så skal vi ligesom jo kortslutte det system først. Og det kan fx være ved at tage fat i en kollega, eller en leder, eller et team, og sige, jeg er i tvivl.
min krop har lyst til at fejle det væk og sige, det er nok ikke noget, men jeg har faktisk mærket en tvivl i forhold til det her barn. Jeg ser noget, jeg mærker noget, jeg fornemmer noget. Jeg kan ikke sætte fingeren på, jeg vil ikke sige, at jeg har set faren eller fuld, eller ved. Og jeg har ikke hørt noget konkret, men min mavefornemmelse siger mig, at der er et eller andet her, så jeg er i tvivl. Det vil jeg gerne tage alvorligt. Hjælp mig med at holde øje. Hvad har I set? Hvad fornemmer I noget af det samme? Altså start der ligesom at sætte et anker ned. Bruge sin tvivl professionelt, i stedet for bare at lade den styre en. Og så bygger det jo derfra professionelt, fagligt, at man iagttager, kigger. Selvfølgelig skal man handle, hvis man skal handle, hvis der er barn, der bliver misrøgt. Så skal det jo ikke vente. Men hvis man faktisk er i tvivl, blive hos det, og få snakket med en kollega, få lagt en plan om, hvordan tager jeg den her kontakt, jamen hvad så hvis barnet begynder at græde, og jeg skal ind og undervise i dansk, og så får man lagt en plan sammen med en leder, eller et team, eller et eller andet, så man kan gøre det ordentligt, og så man har forberedt sig på forskellige måder, tage stilling, hvad kan jeg, hvad vil jeg tilbyde barnet, hvordan kan jeg være troværdig, sådan en grundighed i det. Og hvis man først har fat der, og man har nogen i ryggen, der støtter en, så tror jeg slet ikke, det behøver at være så farligt eller komplekst at tage en snak med et barn, og så tage den derfra. Se, hvor skal vi hen, hvad er barnet klar til? Hvordan kan jeg gå til og fra i et tempo, så barnet ligesom holder skuldrene nede og bare føler sig set og bliver mere og mere modig i forhold til at få den hjælp, som vi som voksne kan se, det skal du have, det skal altså. Fordi det er ikke godt for dig at gå i det der. Men den grundighed, det er bare ikke noget, der bor ude i verden. Det er ligesom noget, der skal afleveres i kære fagfolk i sådan, at det her, det skal vi blive bedre til sammen. Giver det mening, når I lytter på det? Det synes jeg. Altså, ja, det synes jeg rigtig meget, det gør. Altså, jeg kan også se, der er ved at blive skrevet igen i chatten. Men ja, det synes jeg. Men, og jeg bliver også nysgerrig på den der del omkring spørgsmålet, som ligger op til det her med, altså, kan det potentielt forværre skammen? Det kan det. Det må vi bare ikke lade os stoppe af. Vi kan gøre det så ømt og så omhyggeligt og så nænsomt, som vi overhovedet kan. Vi kan gøre det transparent, så vi tager barnet med i processen og siger, nu kommer jeg har tænkt mig at gøre sådan her, det bliver nødt til de her grunde, fordi jeg synes, det er vigtigt. Jeg ved godt, det synes du ikke, jeg skal, men jeg er altså nødt til lige at træffe en beslutning på dine vegne her, for jeg er den voksne, og du er barnet. Så barnet bliver løftet fri for at sidde med ansvaret. Hvis vi spørger ansvaret, altså hvis barnet, synes du godt, jeg kan gøre det her, ikke? Så ligger ansvaret skyld på barnet, så skal de jo træffe det valg og sidde tilbage med ansvar. Så når vi er voksne og med børn at gøre, så er vi nødt til at tage det ansvar på os, også for at barnet kan få nogle negative følelser, blive ked af det, blive bange, blive vred på os. Det skal vi kunne rumme, også omsorgsfuldt og nærværende og give det plads. Og så ser vi ikke, vi kan reparere relationen bagefter. Ikke? Det er bøvlet og svært og krævende, men det er barnet. Vi er nødt til det. Jeg får lyst til at tilføje noget til det der, som er noget, der er sket for mig selv, men som jeg tror faktisk også, jeg snakkede om det sidst, men jeg kom jo først ind i Tuba som, jeg tror, jeg kan ikke huske, det var 27 eller 28 år, ikke? Fordi en af de voksne, der også boede i det bofællesskab, jeg voksede op i sammen med min mor, hun ringede til mig og spurgte, om jeg kendte Tuba, og hvad det ligesom stod for, og det gjorde jeg så ikke, så sagde hun, det synes hun, at jeg skulle kigge på, fordi det ville hun mene var godt for mig, i den situation, jeg var i med min mor. Og jeg blev jo stiktosset på hende til at starte med, og var sådan, hvad fanden hun blandede sig i det for. Da jeg først havde fået set, hvad det handlede om, hvor jeg sådan, det her, det er ikke et problem, og så slemt er det slet ikke, og det ene og det andet, ikke? Hvor, apropos det der med, at vi skal ture og tåle, at barnet bliver sur på os for at hjælpe barnet på den lange bane, altså også i forhold til spørgsmålet, i forhold til skammen der, ikke? Fordi det har jo hjulpet mig helt ekstremt meget, så kan det godt være, at jeg blev rasende, og altså, jeg er pisforbandet på hende der, og var skældt hende ud, og sådan, det kom ikke hende ved, men så har jeg jo gået med det i min underbevidsthed og arbejdet med det, og så efter en måneds tid, så gik jeg lige ind og tjekkede, det kunne være, at man lige skulle undersøge lidt nærmere på det der Tuba der. Så
lidt efter lidt, og så endte det med, at jeg så fik sendt en ansøgning, eller hvad man siger, ind til Tuba for at komme i gang. Ikke? Og det er så sat hele det her, det er 10 år siden nu, ikke? Og jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort uden det nærmest. Og den ene voksne, ud af alle dem, der har været, som turer rent faktisk, og sådan, gør lige det her, eller gå lige den her vej, eller tjek lige det der ud, fordi det vil være... og jeg startede jo netop med at blive pisse sur og beskytte min mor, og måske mere skam og alt muligt, ikke? Men nu er jeg så også 28 og ikke et lille barn på, eller var 28 og ikke et lille barn på, og ikke 7 år, men sådan, der er selvfølgelig en forskel. Men princippet er lidt det samme, det der med, at barnet dør nok ikke af at opleve det for en kort periode, hvis det så bliver hjulpet derfra og videre, og sådan, hvordan arbejder man så med de følelser, og så igen bare hellere gøre noget, end ikke at gøre noget. Ikke? Fordi... Præcis. Og det er virkelig, når jeg kommer i kontakt med, hvor vigtigt det er, så hæver jeg glæder mig selv hæve stemmen og alt muligt. Og det kommer jo til at lyde som om, at det har jeg bare styr på. Jeg har dyb respekt for alt det der tricky menneskelige, noget som får os til ikke at gøre det rigtige i de der situationer. Ikke? Bare lige for at sige det. Altså det er ikke for at spille hellig. Men jeg synes, det er vigtigt. Og hellere gøre noget, end ikke at gøre noget. Altså hellere træde ind i det ansvar. Fordi at alternativet, det er, at ansvaret bliver liggende hos barnet. Ja. Og det er de mennesker, vi møder i Tuba år senere, at de har gået og virkelig taget skade af at bære på det ansvar. Og deres sandhed er blevet, jeg har nedlagt vores familie. Ja. Så er det altså bedre, hvis de kan pege på en eller anden fagperson, ikke, og sige, kæft, hvor er du kæmpe røvhul. Se nu, du har smidt en håndgranat lige ned i noget, der var vildt svært nok i forvejen og komplekst og ødelæggende og fuld af smerte. Og jeg gik faktisk og brugte alle mine kræfter på at holde kontrollen over det der felt, ikke? Og så kommer du bare ligesom og river det hele fra hinanden. Se nu, hvad du har gjort, dit mega spasserøvhul. Men det er bedre at give det, altså at åbne den dør og give lov til, at det er så mig, der er the bad guy, synes jeg, når man tænker over det, end at ansvaret bliver liggende hos barn. Det er simpelthen det, der ikke går. Kan I forstå den? Ja, det er helt vildt. Det er jo at tage et ansvar på sig, og det kan føles kontraintuitivt. Ja. Men alternativet er, at barnet står ved. Ja. Jeg synes bare, det passer meget godt. Altså, vi har fået endnu et spørgsmål. Det lyder sådan her. I har flere gange nævnt barnets loyalitet til forældrene. Ja. Den er jeg helt med på. Jeg tænker også, at der er den del af skammen, der kan bunde i, at barnet oplever, at forholdene derhjemme afslører, hvor dårligt et barn det er. Altså, at barnet er problemet. Ja. Hvordan tænker I, at man på bedste vis afkræfter den opfattelse hos barnet, når man afslører et hemmelighed? Frasen, det er ikke din skyld, kan lyde så hul. Ja. Og det passer jo lige med, hvad du lige siger. Hvem er det, vi har som... Ja. Det er nogle kloge spørgsmål. Ja. Det er meget dybt. Ja, det er det altså. Og det er lige spot on. Ja, det er det godt nok. Altså, du må lige hjælpe mig med det sidste del af spørgsmålet, for jeg kom til at hænge i den første del, og det her med, hvordan, fordi vores nervesystem, det vi ved om det i hvert fald, hvordan det virker, og det her med skam, hvad er det egentlig for noget? Skam smitter, og vi kan føle skam på andre menneskers vegne, og børn mærker deres forældres skam. Altså den ligesom man krummer til, når man ser klovn i fjernsynet, og sådan. Det er sådan, ligesom ens egen krop spejler den skamfuldhed, der foregår på skærmen, ikke? Og det er måske også derfor, det er sjovt at se, fordi det får næsten helt, næsten ikke være i sig selv. Men det er jo bare en helt anden alvor, når vi snakker om børn, der går i en familie, hvor tingene ikke er gode. Altså, hvor tingene ikke fungerer, og hvor os, som hører sammen, men vi har det ikke godt. Altså, det er skamfuldt. Og det mærker barn, og den skam mærker barn, så når det bliver afsløret, og når det bliver offentligt, hvilket er det sidste skam ønsker at blive set, så gør det også barnet ondt. Det er et dilemma. Der er ikke nogen vej udenom det, som jeg kender. Og jeg synes, det er godt sagt, det er ikke din skyld, er tomt. Men det er ikke, altså det er ikke nok i hvert fald. Det er virkelig ikke nok til at støtte det barn og sige det en gang måske. Eller ikke sige det 10 gange, eller overløse det på barnet.
Så der skal noget mere til, men det er et godt sted at starte og sige, det er ikke din skyld. Altså det er nogle ord, der godt må flytte ind i en barnekrop. Så kan det være, at man bliver 20, for man forstår, hvad det betyder. Men der var en, der sagde det dengang. Det er ikke din skyld. Det kan være vigtige ord på en måde at have lagret, så de ikke lige sådan får fylde med det samme. Og så er der en vigtig pointe i, at nogle gange, når man har med børn og nervesystemer, og så noget sprødt noget at gøre som skam, eller sådan noget følelsesfuldt noget som skam, så skal der noget mere og andet til en ord. Lars Sørensen, som er psykolog, som har skrevet om skam, han har sagt det her med, det eneste, der kan helbrede skam, det er at blive set på med kærlige øjne. Skammen tror ikke, at den vil opdages. Skammen vil skjule sig, og vil ikke opdages. Gør alle mulige faktorer og tryllekunstner for ikke at blive kigget på det. Men inde bagved det, der ligger der lige præcis en mangel på at blive set. Altså en trang til at blive set, men som jo har slået sig så mange gange på relationer, hvor man ikke har følt sig set. Altså at skammen har trukket sig tilbage og laver den der lille kugle indeni, hvor man har den kontrol, at ingen ser mig, men så til gengæld så hænger man jo så på den der forkerthedsfølelse, at egentlig så er jeg uelskelig. Og den selvbeskyttelse, den kan ikke oplyses med ordene, det er ikke din skyld. De når simpelthen ikke derind. Altså, de er rigtige, og de er velplacerede, og de skal også siges. Men man skal på en eller anden måde finde veje ind til at være sammen med det barn, så det begynder at føle sig set på med kærlige øjne. Altså, og der er det ikke en god idé at kigge på Monika og sige, når du har svært ved at læse. Altså, det er ikke noget, der løsner nogen steder. Men nogle andre bevægelser, noget andet tilnærmelser, som handler om, at Monika begynder, undskyld, jeg bruger dig, men jeg ser bare den her pige foran mig, altså, som lige så stille begynder at føle et blik i øjet, en voksen, der tager sig tid, en voksen, der ikke er travlt, en voksen, der ikke presser på, en voksen, der afstemmer, eller du ved, mærker efter, hvor er du henne, så hvad kan jeg gøre? Oplevelsen af at blive registreret på den måde, det løsner skam. Fordi det er de der manglende oplevelser af faktisk at være betydningsfuld og blive set, blive opdaget. Og så kan sådan et barn lige så stille lempe på den der selvbeskyttelse og begynde at dele virkelighed med den voksne. Lige så stille. Og så vokser selvværden også, og skammen altså, træder i baggrunden. Men det tager tid. Ja, det og det tager bare længere tid, hvis man først begynder at tage kontakt som 28 år. Ja. Det er nemmere med et barn på 8. Ja. Men det er ligesom svært at få hold på det. Der er lidt mere elasticitet. Ja, det er der. Ja. Meget. Og i det ligger der også, altså nu synes jeg bare en god forlængelse af det her med skyld og skam, så synes jeg også, der ligger ordet ansvar. Ja. Altså som barn tror man jo nærmest, man har ansvar for at fikse den situation selv, eller det er noget, man skal tage på sine egne skuldre. Ja. Så det er jo også der ligger en eller anden, noget fint måske, at på en eller anden måde afmystificere i den her samtale i mødet. Altså i forlængelse af at sige, det er ikke din skyld, men måske også på en eller anden måde tale til det, hvor det ansvar ligger, som man har set som fagperson eller som voksen. Og derfor skal de jo heller ikke faktisk til side, de skal ikke faktisk til side, de skal siges, og det er nemlig godt også, og især hvis man lige har etableret en relation til barnet, så barnet ligesom er landet i sædet og tænker, okay, der tror jeg godt, jeg har lyst til at være sammen med. Og så kan begynde at sige, nu skal du høre her, det her med at have et misbrug, det er altså ikke noget, du kan gøre for, det er ikke noget, du kan styre, det er noget, din far han selv skal beslutte sig omkring. Og den samtale er vigtig, ikke? Men den ligger ligesom lidt længere henne, og der er hul igennem. Nej, jeg kommer bare til at tænke på, at jeg forstår også godt den der præmis med, at det kan være for nemt at bare sige, at det ikke er din skyld. Men jeg har faktisk 2 ting, jeg vil sige omkring det. Den første er, at jeg har oplevet en personlig historie, hvor det faktisk har hjulpet helt ekstremt meget at få at vide, at det ikke var min skyld. Bare de der simple ord. Og det var, jeg skulle til Thailand med min mor som 10-årig. Og jeg havde ikke lyst til at tage med, fordi min mor havde opført sig. Jeg kan ikke helt huske, hvorfor, men hun havde opført sig virkelig uhensigtsmæssigt og dårligt. Og jeg havde virkelig ikke lyst til at tage med. Og min mor gik lidt i panik, fordi hun vidste ikke, hvad hun skulle gøre. Hun kunne ikke tvinge mig til at tage med. Hun fik så talt med min far, som sagde bare meget tydeligt til hende, du skal fortælle ham, at det ikke er hans skyld.
Og det synes hun var lidt underligt til at starte med, men det gjorde hun så. Hun endte med at sige, det er ikke din skyld, det her. Nu kan jeg ikke lige huske helt specifikt, hvad det var, der var sket. Men jeg fik at vide, at det ikke var min skyld. Og da jeg så kom hen til min far weekenden efter og skulle forklare det her, så spurgte han ind til det, og så gik jeg helt stolt og sagde, ja, men jeg skal til Thailand, for det var ikke min skyld. Sådan helt lykkelig 10-årig, der bare havde opfundet den dybe tallerken, ikke? Ja. Og det er virkelig sådan, jeg kan også selv blive lidt rørt over at fortælle det, fordi det er sådan en, det er så simpelt jo, det er helt med på, men alligevel nogle gange kan det faktisk rykke sindssygt meget, fordi det netop er det barnet måske tror, at det er det skyld, ikke? Og den anden ting, jeg kom til at tænke på, var, at det var ikke for at sammenligne det med en film, den her virkelighed, men en film, der hedder Good Will Hunting. Så jeg lige at tænke på det. Er det rigtigt? Ja. Med den der psykolog og med Matt Damon, som er en ung, sej gut, der er oppe og slås hele tiden og har problemer og sådan noget, som jo en eller anden smuk scene for at vide, at det ikke 10 gange eller sådan noget træk, at det ikke er hans skyld, ikke? Hvor han så knækker til sidst og bryder ud i gråd, fordi han virkelig bliver ramt af, at det ikke er hans ansvar, at han måske har gjort alt det, han nu har brugt sig ud. Ikke? Ja. Og det synes jeg også er virkelig sigende, og kan sætte mig selv super meget i relation til ham og hans historie i hele den der. Så selvom det måske er for nemt nogle gange, og alt det du sad og forklarede før, skal der jo også til, men jeg synes bare at sige, det ikke er din skyld, alt efter hvad historien nu er, og familien og sammenholdet mellem mor, far og barn og sådan noget, men det er faktisk et virkelig godt sted at starte. Ja. I hvert fald ud fra mine personlige oplevelser. Ja. Det er godt, at de nuancerer det på den måde, fordi det er selvfølgelig rigtigt, og det er måske aldrig nogensinde til nogen skade at sige det. Jeg lægger mærke til, at der, hvor den gik direkte ind og ligesom bare lagde sig på et lystavlen med det samme, det bliver så også sagt af din mor til dig, altså i den relation, ikke? Og jeg har også mødt mennesker, du ved, som måske, hvis de måtte ønske sig en ting i livet, så var det, at forældrene bare en gang sagde, at det er ikke din skyld. Ja. Men det er bare så aldrig sket. Så jeg er med på, at på den måde, der kan det have en total, virkelig kæmpe betydning. Ikke? Ja. Og en gang bare, bum, det andet. Det kom fra kilden, der havde udlagt det første omgang. Det gør en forskel. Ja. Og så netop Good Will Hunting, ikke, synes jeg også, måske får jeg det bare sagt mere rodet eller komplekst, end det behøver at være, men den scene er så fin, og jeg tror, vi falder for den, fordi at den viser netop også, at første gang det bliver sagt, der er det sådan, alle forsvarene, ikke? Væk med det, ikke? Og anden gang, og tredje gang, og fjerde gang, og han banker bare løs på den der dør, men jo også på bagkant af et venskab, de har bygget op, ikke? En relation, de har bygget op, og så kan han bare ikke stå imod det til sidst, vel? Og så bliver der hul igennem, og det er derfor også godt. Og så kan man mene, hvad man vil om den film, men den scene, den er sindssygt fin. Det er den virkelig. Ja. Og det er ikke din skyld. Nej. Men det er det ikke. Nej. Det er ret vildt. Det er ikke jeres skyld, børn derude, som går rundt i det her. Det kan jo aldrig nogensinde være. I kom bare ind i verden, du ved, helt åbne, uskyldige, og landet midt i sammen med nogle voksne mennesker, som har det skidesvært, eller havde det skidesvært. Det kan aldrig være. Jeg kommer tit til at tænke på det der, fordi jeg har en søn, der er 1,5 år nu, snart 2. Det er virkelig sådan for alvor gået op for mig, det der med, at det ikke er min skyld i min historie. Ja. Fordi når man kigger på det her lille barn, der er netop helt uskyldigt render rundt, hvor jeg var sådan, det der barn kan aldrig nogensinde bære ansvaret for noget som helst, hvad der sker i mig eller i hans mor. Og hvad vi måske kommer til at proppe ind i ham. Det kan aldrig være hans ansvar. Nej. Og det er sådan både voldsomt, men også super befriende på samme måde at opdage det. Ja. Og det er først gået sådan rigtigt op for mig, efter jeg selv fik børn. Fordi det er sådan, altså jeg kan virkelig fordreje det der barn med at gøre rigtigt og forkert og op og ned. Og sådan, altså, fordi det er så dybt afhængigt af mor og far. Ikke? Så det er sådan, men det er jo netop så uskyldigt og så rent, at det bare sådan... Ja, det er så nemt. Det kan umuligt være barnets skyld. Altså, men det er bare det, der desværre ofte sker inde i barnet. Ja. Og jo desværre også i nogle forældre, ikke? I deres ros, eller i deres egen forvirring, eller deres egen smerte, at de faktisk retter pistolen mod datteren eller sønnen, eller et eller andet i en forpulet sæk, og hvad fanden, det er også dig, der ikke kan, og må du også tage dig sammen, eller får du sygt, eller alt. Hold kæft, for jeg har hørt på nogle ting, der bare sådan helt
ufattelige, at en forælder kan sige til et barn, ikke? Men når man kommer derud i tårerne, i sin ros og i sin selvdestruktion, så sker det jo desværre også, at de voksne, eller at en forælder begynder simpelthen aktivt at bekræfte det i ord og handling. Ja. Det er ret forkert. Ja. Det er sandt. Og det er ret rough. Det er svært at forstå, men det sker. Nå, vi skal jo til det. Kan du hjælpe os? Okay. Ja, det tænker jeg. Altså, jeg synes jo egentlig, vi har fløjet lidt rundt i de forskellige emner, og det var jo egentlig også det, der var tanken i dag. Men jeg tænker, det kunne være fint at sådan, måske gå lidt mere i dybden omkring det her med, hvordan børn og unge også kan reagere lidt forskelligt. Fordi vi har snakket meget om det her med, hvordan er berøringsangsten hos fagpersonerne, de voksne, men også for børnene. Men er der måske også en måde, at børn kan reagere lidt forskelligt på, og have lidt forskellige behov i det her møde med en voksen eller fagperson? Ja. Jeg ved ikke, hvad du tænker, Jeppe? Jo, altså, du lægger fint op til det her tema omkring roller, som vi nogle gange prøver at sætte ord på. At det, som vi kalder overtilpasning, som sådan et samlebegreb nogle gange, ikke? Altså, at når en familie ikke har det godt, og de der roller og ansvar ikke fungerer sådan, som de helst skulle fungere, for at et barn kan føle sig trygt og tilknyttet og vokse og udvikle sig. Når noget ligesom går galt i det, så er børn bygget sådan, at de begynder at prøve at kompensere. Så de prøver at regne ud, hvordan kan jeg bidrage ind i det her, så vi ikke falder fra hinanden, fordi børn er afhængige af at have deres omsorgspersoner hos sig. Så de begynder at tilpasse sig. Og vi kalder det overtilpasning, fordi det ikke er en sund tilpasning. Sådan en tilpasning, det er det her med, at man så ligesom kan læse en situation, eller fornemme en situation, og læse andre mennesker, og du ved, det kan godt være, at jeg ikke lige skal tale på den her måde nu, eller smide tøj med det hele, eller sådan nogle ting. Ikke? Altså det er sådan en sund tilpasningsevne, vi har, hvor vi kan aflæse verden, og få det hele til at fungere, samtidig med, at vi passer på os selv. Men overtilpasning, det er det der, altså den der virkelig voldsomme kraft, som mange børn bliver grebet af, når der er noget i vejen i deres familie, at de bare går på overarbejde for at finde løsninger. Hvad kan jeg gøre her? Og det er jo ikke en bevidst kognitiv ting, de går og overvejer. Nogle gør måske og ligger og tænker på det om natten, ikke burde jeg sådan, eller kunne jeg sådan, eller hvad hvis jeg gør sådan, eller skulle jeg skælde mor ud, eller skal jeg trøste far noget mere og sådan noget. Ikke? Men det er også bare sådan en helt kropslig bevægelse nogle gange, ikke? Som sætter gang i nogle reaktioner i børnene, som de så pludselig bare bliver grebet af. Og der har man prøvet at sætte ord på det med nogle forskellige begreber. Det bliver altid firkantet, og mange af os har flere roller, eller har forskellige roller gennem livet, så det er ikke sådan en eller anden label, man skal sluge. Men nogle gange snakker man om helten, der ligesom går i overgear i forhold til at være hjælpsom og støttende og trøstende og gå rent og lave mad og passe lillesøster og hente dem ned på krogen og hvad ved jeg, ikke? Altså, og tager opkald fra lærer og siger, at far sover lige nu, men alt er fint, eller whatever. Altså, simpelthen bare sådan en lille super MK, ja. Ansvarsbevidst overblik. Altså, ja, på arbejde, ikke? På at holde tingene sammen og også holde den der familiebarriere lukket, så der ikke er nogen, der kigger ind eller får øje på det. Så kan man tale om rebellen, som sådan ligesom er den modsatte grøft. Det var lidt det, jeg tænkte på, da jeg sagde, at det er heller ikke et bevidst valg nødvendigvis, men det kan, så nogle børn reagerer simpelthen med at blive bærere af et raseri, som jo ikke er deres, og på deres uskyld, ikke? Men som er et raseri, der bor i feltet. Altså, fordi ting er så forkerte, som det er. Altså, børn kan også blive vrede, men tit så bærer de her børn på meget mere vrede end deres egen. Altså, mors vrede, eller fars vrede, eller hele familiens vrede, ikke? Og så går de ligesom bare rundt med sådan en eksplosiv krop, der brænder indeni, og begynder måske at opdage, at det hjælper en lille smule, et par sekunder, hvis man smider en mælkekasse i hovedet på eller andet, så vedkommende begynder at gøre. Men jeg forstår godt, hvor fungerer. Det gør jeg også selv, men det er jo overhovedet ikke sjovt. Eller tænder ind i et cykelskur, eller
pisser på gulvet inde i klassen, eller sidder og vipper og stiger læreren ind i øjnene, mens vedkommende bliver mere og mere hissig, eller alle sådan nogle der ting. Og det er jo dem, vi så tit ligesom går i gang med at fikse, ikke? Altså Frederik, han har virkelig ikke en okay adfærd. Vi har snakket om det henne i klassen, og det er altså ikke blevet bedre siden i år. Vi skal altså også have, vi skal have kigget på Frederiks adfærd. Ja, eller også så skulle vi have kigget på, hvad foregår der derhjemme, ikke? Og hvordan har Frederik det egentlig. Så det der rebelrolle, der er mange udtryk, jeg kommer til at overdrive lidt, eller male med stor pelsen, men jeg tror, I forstår, hvad jeg mener. Så er der også sådan ligesom en drømmereaktion, som mere er sådan en slags træk al energi tilbage ind i kroppen, laver sådan en indre liv, som er beskyttet mod alt det her kaos herude, hvor man kan egentlig godt lide bare i hver indre værelse, og så gerne vil lukke dør, med sænket belysning, måske et gamer-univers, eller drømmeunivers, læser mange bøger, eller skriver, eller et eller andet, som er, hvor man er selvvedligeholdende, eller self-sustainable, har ikke brug for så meget, har ikke brug for nogen, man kan sådan lige liste sig ud, uden der er nogen, der opdager, der henter lidt mælk og lidt småkager, eller et eller andet, mens der er nogen, der skændes, der er nærmest ikke nogen, der opdager, at den findes. Og så laver man sådan et indre liv, hvor ens livsenergi udspiller sig. Men man har opgivet at deltage i den her verden herude. Og dem overser vi jo også meget nemt, ikke? Fordi de er ikke besværlige. De er der nærmest ikke. Var Frederik i skole i dag, det kan jeg faktisk ikke rigtig huske. Man skulle sidde dernede, men der ikke lige være til. De kan blive så næsten gennemsigtige. Og så klovnen nævner vi nogle gange ikke. Hvad for en? Klovnen. Underholdningen. Gakkeren. Ja, altså man kan, skabe en god stemning. Sidder rundt om bordet, det hele er anspændt, de har lige skændtes, eller nogen har dræbt eller et eller andet, ikke? Og så slår en skid, eller fortæller en joke, eller tabe noget, eller altså fjerne fokus, tiltrække sig fokus med nogle store faktorer og noget udklædning i overført betydning. Det er også en rolle, man kan tage med sig ind i sit ungdoms- og voksenliv, som på en måde også er selvbekræftende langt hen ad vejen, fordi vi kan alle sammen godt lide at blive, få fjernet fokus på det, som er besværligt og går ondt, så kan vi grine, og vedkommende kan ligesom bære det ansvar, og det bliver nyt, og det bliver også sådan bekræftet, og det giver bekræftelse, men det er også enormt ensomt at havne i sådan en underholderrolle, fordi hvem opdager nogensinde, hvordan man egentlig har det, hvem man egentlig er. Det er måske en kliché, men altså det. Ja, man taler jo tit om det der med, hvem er klovnen bag ved smil, ikke? Eller de der stand-up-komikere, de har jo også tit en eller anden virkelig hård baghistorie, ikke? Altså, at ting egentlig har været igennem, men så har de fundet den her måde at ligesom håndtere det på. Så det er nogle af de roller, vi i hvert fald. Ja, man kan vel også godt have, let dem sammen, ikke? Så du har lidt af alle fire, eller lidt af to af dem, eller lidt af tre af dem, eller kun af den ene. Til hver situation, ikke? Det er ikke bare sådan delt op i 4 lige bokse, det er jo sådan typisk, synes jeg i hvert fald, at man har lidt af det hele, eller lidt 80% af boks 1, og så altså sådan. Hvad med dig? Altså, hvad kan du kende dig i, hvis jeg forstår? Det må du gerne. 100% 1 og 2. Af de første. Hjælperen, pleaseren, hvis vi kalder ham det. Ja, og rebellen. Og rebellen også, ja, i den grad. Som var en af grundene til at grine. Det er, fordi jeg bare kunne sætte mig selv 100% ind i den historie, eller den fortælling omkring det. Kan du komme der nogle mindre til dig? Altså bare sådan, jeg har alt for mange historier, hvad det angår. Altså, har været op og slås utallige gange, på grund af alt for meget indre vrede, og næste måde, jeg kunne komme af med det på, troede jeg dengang, det var at være slå. Ja. Og det kunne både være folk, der havde, fortjent det i gåseøjne, men det kunne også være helt uskyldige mennesker. Det kunne være, altså sådan helt, ja. Var det altså mellemskolen, lilleskolen? Det var teenage, det var sådan 14-15 års alderen. Kørte rundt på knallerne, skulle have spillet smart, og havde lidt for mange samtaler med politiet, og sådan, altså uden dengang rigtig at vide hvorfor, men det var simpelthen, det ved jeg så nu, ikke? Men det er sådan, ja, altså også været inde forbi hos politiet og få taget forbryderfoto og
fingeraftryk og alt muligt. Ikke? Så det har været sådan lige til grænsen, hvor det endte med at gå rigtig galt. Ikke? Ja. Eller inden det gik rigtig galt. Ja. Så det har jeg rigtig mange, men også det du nævnte med, altså jeg har fyret fyrværkeri af i et klasselokale og smadret døre og vinduer i skolen og sådan helt nogle gange umotiveret, ikke? Bare fordi der var så meget indre, der bare det skulle ud, fordi hvad skulle jeg ellers gøre med det? Ikke? Og på det tidspunkt vidste jeg ikke noget om alle de muligheder, der er, altså med meditation eller værtstrækning, eller det der snak med folk om det, eller man kunne gå til boksning, eller der var så mange måder, man kunne komme af med den energi på. Ikke? Men det blev på alle mulige andre uhensigtsmæssige måder. Men også derhjemme, altså jeg har også været på sådan slås med min mor, igen rebelsk med, hvor vi har stået og kastet ting efter hinanden og væltet stole, og jeg har skubbet hende, så hun har væltet, og sådan, altså sådan mange ubehagelige historier, som jeg kunne komme i tanke om, og derfor, som du også siger, det er jo ikke sjovt, men jeg griner bare, fordi jeg virkelig kan sætte mig selv ind i den situation så mange gange. Ikke? Samtidig med, at jeg også havde den anden del, som er super overhjælpsom og bukker under for alle andres meninger og holdninger, og tør nærmest ikke at dele min egen holdning, medmindre jeg blev skubbet op i en krog, og alle 10 stod og pegede på mig på en gang. Ikke? Men så kom det typisk ud i en slåskamp i stedet for, eller at jeg pandede personen ind i stedet for at komme med noget verbalt, ikke? Så slog jeg i stedet for, fordi jeg ikke vidste bedre. Ja. Så det er sådan, og var jo også klassens klovn lidt nogle gange. Altså, og det er derfor, man kan jo sagtens have lidt af hvert, eller lidt af dem alle sammen, eller man kan selvfølgelig også kun have 1 eller 2 af dem, ikke? Men sådan, jeg synes, det er ret sigende, når den måde, du sådan. Det var meget nemt for mig at relatere til i hvert fald, desværre. Ja, men ja. Og desværre jo, i mit hoved oversætter jeg det til, at en bag alt det der rabalder, eller alt det der rolles, der er der bare en enorm ensomhed, tænker jeg. Ja, kæmpe ensomhed. Jeg følte mig forkert, og havde jo ikke et rigtigt sted at gå hen, følte jeg, fordi familien jo ikke var det holdepunkt, eller den solide søjle, man havde brug for, så blev det sammen med en masse venner i stedet for, som basically blev min familie, ikke? Ja. Som så var nogle måske ikke så heldige venner, så jeg røg ud i nogle miljøer, der var lige på grænsen og lidt over, ikke? Ja. Men for mig var det min familie, fordi det var det eneste sted, jeg blev hørt sådan rigtigt, og følte mig hjemme, ikke? Altså, så mange af den slags historier i Tuba. Hvad? Jeg har hørt mange af den slags historier i Tuba, at så finder man et eller andet mere eller mindre godt, men hvor man faktisk føler sig ok, og det betyder det hele. Ja. Ja, der var jeg jo den modsatte. Jeg var altså bare en dingse. En dingse? Ja, en dingse. Ej, ægte pleaser, ikke? Eller sådan perfektionistiske spil, sådan noget. Så derfor er det svært at aflæse, tror jeg, i forhold til, hvad der ligesom har foregået. Eller sådan, det har ligesom altid været fortælling til skolehjem, som siger, Monika, hun har bare styr på det, hun er god i skolen, hvor lige det med vanskeligheder med læsning. Ja. God i skolen, at trives med sine venner, Altså sådan en hel fortælling blev bare ligesom perfekt på en eller anden måde. Så det jo ikke var det. Men det er bare super interessant, ikke? Fordi du siger, at hele fortællingen blev perfekt. Og du var flyttet ind i rollen som perfekt. Ja. Og jeg synes, det siger det meget godt, det her med, hvordan det smitter, altså hvordan vi bliver revet med af noget, der er meget, meget primitivt, hvis vi ikke er vågne som omverden. Altså hvis vi ligesom bare kører på automatpiloten, så når vi møder en Monika, så kører vi direkte ind i en fortælling om, at verden skal være perfekt. Jeg skal helst være perfekt. Hvis jeg lever op til min del af rollen, så skal du også leve op til din del af rollen, nemlig at sige, du er dygtig, Monika, og vi mangler bare lige at forfikse det der med læsningen. Men ellers så er din verden jo perfekt, Monika. Du godt for det, og er det dejligt at have sådan en sød pige i klassen. Altså, vi er på en måde blevet totalt fortryllet eller forhekset af noget, der sker med os, hvis vi ikke er vågne. Hvis vi ikke tillader os selv at lige fange den der professionelle tvivl og sige, der er noget off her. Man skal simpelthen ikke være så perfekt der. Altså, det er ikke normalt, og det er ikke rigtig sundt. Ikke fordi der er noget i vejen med Monika, men der er noget, der skærer i ørerne, eller noget, der skærer i hjertet.
hvis vi ignorerer den lille bitte følelse, eller lille bitte professionelle tvivl, så er vi hurtigt videre, og så køber vi det, du gerne vil sælge, ikke? Nemlig, alt er godt. Jeg har det godt at snyde, og jeg er så pæn dygtig. Og det er svært, men det må være noget, vi godt kan hjælpe sig med at blive bedre til at bruge den der professionelle tvivl, som er jo banker på. Jeg tror, det er det eneste sted at starte. Fordi det er ikke altid, vi får det direkte ansigt. Og hvis vi får det direkte ansigt, vi får af en mælkeklasse, der bliver kastet efter os, så bliver vi hurtigt optaget af den uretfærdighed, ligesom, i stedet for at bare bagved. Ja. Det er tricky måde. Virkelig. Jeg tror, jeg bliver nysgerrig på det her med, altså selvom vi ligesom sidder og snakker om, at der kan være forskellige roller, og det er også noget, vi bruger her i Tuba til også, at de unge kan forstå sig selv på en måde, og man kan være i alle mulige roller. Kan man så alligevel sige, altså er det de samme behov, man vil sige, børn og unge har? Eller er det betinget af de roller, de er? Eller sådan, altså for at blive mødt? Ja. Det var godt spørgsmål. Ja. Nu svarer jeg, tror jeg, for mig selv personligt. Mere end sådan. Jeg kan ikke lige hænge det op på en faglig tråd, og dog, eller en faglig krog, men længslen eller behovet, synes jeg godt, man kan sige, det er at blive set. Så hvis man kommer med sin rolle, krigeren, kæmperen, eller den dygtige, eller den hjælpsomme, eller klokken, så tror jeg, at det er i hvert fald rart, ligesom i første hug, at blive set kærligt i det, man gør. Frem for, vi skal have stoppet den adfærd, ikke? Og hvorfor er du også så perfektionistisk aktiv? Altså, at det skal på en måde valideres, at det, du gør, giver mening som en løsning på noget, du har kæmpet med, eller du kæmper med i dit liv. Ej, hvor er det godt tænkt, eller hvordan fandt du på det, eller hvor er det fedt at mærke, at du ikke har mistet din energi, Anders, ikke? At du stadigvæk kæmper og fandme ikke vil finde dig i det. Var det dejligt at mærke, at du opponerer mod noget, der bare ikke er i orden? Ja. Altså at blive mødt der, i stedet for, du skal også holde op med at kaste med fyrværkeri ind i klasselokalet. Vi er nødt til på en måde at få fat der, at barnet føler, at det virkelig okay at være mig. Og så kan vi bagefter begynde længere hen begynde at snakke om adfærd, og hvordan gør man, hvis man godt vil have det godt med sine venner og sine klassekammerater og lærerne og alt sådan noget. Men vi er nødt til at få fat i stedet, hvor barnet føler sig set med kærlige øjne. Og på den der skam, hvis ikke vi bare skal frem, eller det, få skammen til lige så ind og lukke ned. Så hvis man kan det, så tænker jeg, at hver rolle har brug for at blive set der, hvor vedkommende nu er. Som en genial forsøg på at løse en utålelig situation. Fordi det er det jo. Det er jo en tilpasning til noget, som barnet aldrig bad eller ønskede sig. Det er virkelig, hvad nu hvis jeg gør sådan her, så kan jeg måske lige akkurat komme igennem. Så det tror jeg. Er det svaret? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det giver mening. Jeg tror, jeg tænkte det mere som sådan en, i hvert fald, bare lige for os udad til, altså ligesom sige, altså behøver man at være så forskellig nødvendigvis, eller sådan tænke, at barnet har forskellige behov, fordi når vi snakker om det, ja. Man kunne ret stå at vide, at blive set er længslen, og meget af adfærden handler jo på en måde om at kalde på det, uden at barnet selv ved det. Jeg vil gerne ses. Hvis jeg nu er verdens største, og verdens dygtigste, og du ved, er der så måske nogen, der vil se mig? Eller hvad hvis jeg smider en raket, der så er nogen, der får øje på mig? Altså, hvis vi kan oversætte det til det, så tror jeg, vi er godt dødt på vej. Ja, tror jeg. Der er sådan 10 minutters tid tilbage. Jeg tænkte, altså jeg synes, vi har været lidt omkring de forskellige sådan dele af det, men jeg kunne godt tænke mig, hvis der var mere til det punkt, men måske dvæle lidt mere med det her med den svære samtale, hvorfor den er så svær. Om der er noget, I tænker, vi har glemt af perspektiv eller nuance i det, eller er en god pointe, vi har fået sagt med? Jeg kan godt at høre,
hvad I tænker om, hvis jeg, og det jeg skal gøre det kort, men jeg har skrevet ned på min papir med store bogstaver, gøre, skråstreg være. Og jeg tror tit, når vi er ligesom i gang i verden og optaget af os selv, og i vores egne processer, og de her børn, de ligesom er rundt om os, og det er de jo, at så bliver vi fanget i det der gøre-mode. Altså der skal gøres noget, og det føles bedst at gøre noget. Hvis der er et problem, så skal vi helst gøre noget ved det. Så det er sådan ligesom en værensform, eller hvad skal man sige, tilværelsesmodus, som vi meget tit er i, og som vores verden er bygget op omkring. Godt lide at gøre noget. Og nogle gange, og måske især, når man har med sådan noget følsomt og kropsligt noget at gøre, som det her med børn, der er i klemme og ikke selv har sprog for det, så bliver vi nødt til på en måde skifte over i noget nærvær. Altså at ture på en måde, blive stille nogle gange også, for at kunne mærke, hvad der foregår. Så længe vi snakker og handler sammen, så mærker vi jo også mindre, eller er mindre opmærksom på, hvad vi mærker. Og det gør jeg godt at høre jeres tanker ind i. Både, altså hvad som helst det måtte inspirere til, giver det mening. Altså giver det mening, når I tænker jer selv som børn, og hvad I kunne have haft brug for, eller som voksne nu, når I forstår det. Hvad tænker I om det? I 2 ord. Altså jeg søger personligt rigtig meget efter at være meget mere end at gøre. Fordi det er meget sværere faktisk at være i det, der er, og med det, der er. Altså, men det er også der, hvor når det lykkes, at det er allerfedest og allerrarest at være. Hvor det der med at gøre, man kan jo hurtigt altid finde på noget nyt at lave, og et nyt projekt, man skal have løst. Eller, altså, så det er sådan, men omvendt synes jeg også, det med at holde en lidt i gang, fordi hvis man kun er, så bliver man jo også, i hvert fald i min optik, sådan lidt sløv og lidt sådan, kan mangle mening måske i livet lige pludselig, eller kan altså så jeg synes, det er en kombination af begge ting, men med mest fokus på at være trods alt stadigvæk, og mindre gøre. Det er sådan i hvert fald noget, jeg selv sigter efter i dag. Du tænker det i forhold til os samtaler, ikke? Eller hvad? Møde med hinanden. Ja, jeg tænker det. Ja, det gør. Ja. Fordi der vil jeg også sige, så en god balance af det. Eller sådan, jeg synes, der er noget virkelig fint i at kunne være og dvæle ved det, der er nogle gange. Eller sådan være nysgerrig i det værende, inden det går i det der fixer mode. Eller inden folk bliver løsningsorienteret, eller inden jeg selv nogle gange bliver løsningsorienteret, men måske faktisk for at komme mere i kontakt med det, der er. Det er det mening. Ja. Og du snakker igen også om en balance eller en dobbelthed. Ja, det synes jeg. Hver ting til sin tid. Ja, det vil jeg mene. Fordi der er også noget, jeg tænker også, der er noget lidt ladt, eller måske noget ærgerligt ved at være i den der bare væren-følelse. Så kan jeg i hvert fald mærke på mig selv, så bliver jeg overtænker, eller sådan, så kommer jeg ikke rigtig videre i min proces. Hvor det her med at blive udfordret også, eller få et skub, er ligesom vejen til ikke kun at være, men også at gøre. Jeg synes, når jeg venter bedre nu, og laver vejrtrækningsøvelser og alt muligt, når jeg gør det. Og når jeg har gjort det, og er færdig med det, så er jeg i den bedste state of mind, jeg nogensinde har været. Og så i nogle timer derefter. Jeg er et helt andet menneske, føler jeg. Og min kone er jo enig i den betragtning. Det er sådan, og der elsker jeg at være i det, og det er bare at være. Jeg behøver ikke at skulle gøre noget, ordne noget, fikse noget, nye projekt. Altså det er så fint for mig bare at være lige der med, og fordi jeg har fået reguleret nervesystemet på en eller anden måde ved den vejrtrækningsteknik og vinterbadning, som jeg bruger. Så lige der er det mest fantastiske for mig at være. Men der kan jeg jo ikke være 24 timer i døgnet. Altså, jeg er jo også nødt til at få hverdagen til at hænge sammen. Og få, altså sådan, så er en kombination af de to ting. Men det allerfedeste er 100%, synes jeg, sådan kropsligt, hvis man kan. For der er også mange, der ikke kan være, fordi de kan ikke, der er for meget ubehag eller for meget uro, så man er hele tiden nødt til at lave noget, ikke? Eller, altså sådan, men ja. Og her på bagkanten, så det er der, jeg vender tilbage til, kan man sige. Jeg tror, vi har fået lavet en verden, hvor vi på en måde
som appellerer til, at vi er i gøremåde. Også når vi er på arbejde som psykologer, eller lærere, eller pædagoger, eller naboer. Og det er en, hvad skal man sige, det er en udfordring, når vi snakker ind i de her temaer, hvordan skal vi få øje på de her børn? Fordi jeg tror, vi bliver mere blinde for dem, når vi ligesom er i gang med at være hurtigt videre, eller meget gerne vil gøre noget. Ja. At det kræver på en måde af os, at vi regulerer os. Jeg synes, du siger trylleord der. Men hvem ved, hvordan man gør det? Ja. Altså, hvis vi spørger Andersen nede på gaden, er du reguleret lige nu? Ja. men vi har brug for at vide det. Altså, hvis vi skal kunne mere af det her, så skal vi kunne det der lille trick med lige at komme et trin ned i gear, så vores nærvær åbner sig, og så vi kan lukke et andet menneskes barns nervesystem ind i os. Bare lige kortvarigt og lige mærke på, hvad er der her? Hvad foregår? Måske tale eller gøre noget, også være hos, eller servere et glas vand, men også bare lige tillade at kunne mærke, og det kan vi altså, hvis vi kan rundt deroppe i gøremål. Nej, apropos det med at blive set, ikke? Eller så, fordi det er nok lidt svært at føle sig set, hvis det hurtigt er oppe i noget andet. Så det hen over hovedet på en eller anden måde. Og det er det, jeg tror, børn også hurtigt læser. Ja. Har jeg en voksen her, der er på vej hurtigt videre, og egentlig hurtigt lige skal stille nogle spørgsmål, fordi så kan jeg nogle tricks, som gør, at vedkommende får det nemt ved at komme forbi, og ikke bliver forstyrret af, hvordan jeg i virkeligheden har det. Og så gør jeg det. Ja. Eller har jeg en voksen, som stopper op og kigger en ekstra gang på mig, og mærker mig, og jeg mærker, at vedkommende mærker mig, fordi så sker der noget andet. Det lyder nemt, det er det ikke. Ja. Men det er væsentligt for den her problematik, tror jeg. Børn leger jo også bedst, når de er, og ikke skal præstere, eller skal være et eller andet. Altså, de leger jo bedst, når de bare får lov til at være på gulvet med deres leg, og dem selv, eller mor og far ved siden af. Altså sådan, ikke hvis de bliver sådan, hele tiden, nu skal du også, og nu skal vi lige, og nu skal der ske, og sådan, så bliver de jo forstyrret i deres. Det ser jeg jo selv i dag på min egen søn, ikke? Det er jo sådan, jeg leger jo også selv bedst med ham, når jeg selv er reguleret. Altså, så kan jeg 100% leve mig ind i hans verden, og sidde nede på gulvet helt roligt, uden at have en eller anden sådan, jeg skal også lige nå at fikse, og jeg skal lige, den der mail skal jeg også svare på, men så er jeg 100% der, ikke? Og det mærker han jo også, og så bliver han bedre til det, og sådan, så det starter jo, altså, hos sig selv, ikke? Så, men, ja. Og de børn derude i landskabet, som går rundt med de her problematikker, de har brug for, at vi er der en gang imellem. De kommer derned, så kan vi glade for jer på. Det tror jeg er mit budskab. Det synes jeg er et godt budskab, og måske også bare det sidste punktum for i aften. Fordi vi faktisk nået til vejs ende, så jeg vil egentlig bare lige nå at slutte af med at sige tak til jer derude, som har set eller set med og lyttet med, og som også har været bidrag til den her samtale. Det har været nogle virkelig gode spørgsmål. Så jeg vil bare sige tak for nu. Og som jeg nævnte her i introen, så bliver vores video selvfølgelig lagt op på vores hjemmeside, og jeg skal nok som sædvanligt altid skilte på SoMe, når den kan ses. Og hvis I har spørgsmål, er I altid velkommen til at finde vores mails, eller min i hvert fald, kan jeg jo kun tale for, og så skal jeg nok komme tilbage. Lad det være ordentligt for nu, så vil jeg bare sige god aften derude. God aften derude. Der er også en, der skriver tak for jeres samtale. Selv tak. Selv tak.